skal skifte vores pumpe på fyret til en større pumpe, for at vi er sikre på, at vi kan få varme rundt i hele vognen, når vi skal på vintertur. Så følg med! Før vi kan afmontere den gamle pumpe, bliver vi nødt til at aftappe alt kølervæsken. Det gør vi ved at tage en klemtang og klemme selve slangen. Og så tager vi en klemtang og tager spændebåndet, der sidder, så vi kan tage bundproppen ud. Den røde klemtang fungerer som en form for stopper, som forhindrer al væsken i at løbe ud på en gang. Det gør, at Jesper her kan tage bundproppen, og så er der meget lidt, der lige ryger ud. Og så kan han sætte beholderen under dunken. Den kan indeholde 15 liter og er fint til det, vi skal bruge. Så kan man tage den røde klemtang og tage den af, og så kommer væsken ellers bare. Det er ikke al væsken, der vil komme ud af bundproppen. Der er også væske inde i systemet ved selve fyret, men det vil vi lige komme ind på lidt senere. Efter det sidste væske er løbet ud af bundventilen, sættes proppen i igen, og så skal vi ellers bare ind og få skiftet den pumpe. Jesper starter med at sætte en klemtang på hver side af den eksisterende pumpe. Det gør han for at stoppe kølervæsken i at løbe ud, ligesom vi gjorde med bundproppen. Det vil sige, at den skal ind på der. Så spørgsmålet er, om vi skal... Hvis vi tager den af. Ja. Hvis jeg tager den her af ved metalrøret over til gummirøret, så er det fint. Så skal vi have sådan en til at presse det med, og en klude og bæret. Så sætter vi nogle bager, for at det kan råbe sammen.
være lidt større. Der er plads til. Lægger vi lige noget, så man kan ligge godt. Den er lidt unødvendig at sætte på, men bedre at være sikker, end man har det ud over det hele. Jeg blev sat ned under fyret for at samle kølevæsken op, mens Jesper han løsner tængerne oppefra. Hej. Den skal ind i de 2 hakker. Så blev den nye pumpe monteret, så skal rørene bare tilsluttes. Så skal man fjerne elektronik connection boksen. Og som man kan se, så er pumpen monteret nu. Så har vi fået forbindelsesboksen af, og så kan man se stikket til pumpen. Det skal så ind igennem en prop, der sidder her. Den skal så monteres på den klemme dernede, nede bunden der. Så kom stikket i. Så skal vi bare samle det hele igen. Så er vi klar til at få væsken på, så man kan se, så er det en 5 liter beholder. Så der var lige 5 liter væske på. Vi sætter en tud på, sådan så vi kan hælde det ned i. Det er lidt svært at gøre med en hånd, så jeg er nødt til at lige at afbryde, og så vender jeg tilbage. Så er der en udluftningsskrue her
man kan udlufte i. Når væsken er påfyldt, så skal vi rundt i hele vognen for at lufte ud i radiatorerne. Der er sådan en lille skrueventil, og den løsner man lidt, til det lige siger pst, og så lukker man igen. Der skal lige komme en lille smule lysrødt væske ud. Som man kan se på altepanelet, så kan man justere pumpen ved at gå ind på pumpe. Så kan man se, at den stod på auto. Så kan man sætte den på kontinuerlig drift. Så kører den hele tiden. Hvis det er slået fra, så kører den over til termostaten. Så kan man indstille. Så kan man indstille pumpehastigheden mellem 1 og 5. Vi har sat den på 2. Noget mere smart med 30 fyret, det er, at hvis vi lige går ud og ser oppe, så kan man se, at der er noget, der hedder Ice Aids, der er sat på. Det er en varmetråd i regulatoren. Hvis man nu trykker deroppe, så kan man se, at den kan man tænde og slukke. Men noget nyt er, at man kan se, at den selv finder ud af only on when it's cold. Så den finder altså selv ud af, hvis man trykker der og sætter det til, at så er den kun tændt, når det er koldt. Slukker den lige igen. Som man også kan se, så er der en flaskeopskifter. Og det betyder, at den kører på den første flaske i duekontrollen. Fordi du ser med. Abonner gerne på vores kanal. Det er ganske gratis. Smid gerne en kommentar. Følg, like og abonner. Vi er på Instagram, Facebook, YouTube, Twitter, TikTok, og så har vi også bloggen. Kom forbi og læs med.